God aften, søde, smukke mennesker. Jeg håber, at I har det godt. Jeg vil til at lave noget. Jeg har en rigtig sød tand lige nu. Så jeg vil til at lave noget med nogle bananer og noget chokolade og nogle mandler. Så ja, til at starte med, følg med her. Jeg er ved at koge lidt vand. Og så lægger jeg en af min mors flotte skåle her, som hun har lavet. Hun er keramiker. Det var et lille sidespring. Og så har jeg det her orange mørk chokolade herhjemme, som jeg tænker, at jeg vil smelte. Så imens at chokoladen den smelter stille og roligt, så vil jeg simpelthen hakke de her mandler. Jeg burde måske lige riste mandlerne, inden jeg hakker dem. Men ja. Så fik jeg simpelthen hakket mine mandler, og så vil jeg lige riste dem lidt. Det blev lige sådan her. Det tænkte jeg lige var nemmest og hurtigst. Se lige hvor lækkert det ser ud. Det er jo begyndt at smelte stille og roligt. Og så vælger jeg at tage her 2 bananer og simpelthen skære dem i stykker. Jeg fik lige en idé. Jeg ved ikke helt, om det er en god idé, men jeg tænker bare at sprøjte det sådan her. Det synes jeg, det havde jeg lige lyst til at prøve, for at se, hvordan det lige så ud. Og så var jeg faktisk også lidt bange for, at der ikke var nok chokolade til at overdække alle bananstykkerne. Men det her det er da også blevet fint. Så kan jeg måske lige også lige tage den sidste banan. Og så tænker jeg egentlig, at jeg bare lige tager mine ristede mandler, og så bum bum. Amigo, det her det er bare lækkert. Altså, til at starte med, så havde jeg egentlig bare tænkt mig at tage noget chokolade og en kop, kamillete. Men okay, det her det er bedre. Det skal godt nok lige køleskabet i et kvarter 20 minutter, men altså, ja.